Tredje gang en yndlingsgang, siger man jo. Det er tredje gang, jeg prøver op til at lave det ordentligt til jer. Nå, ja. Goddag. Igen. Så vi se, så har jeg lige været ude og handle lidt her. Lidt ekstra, noget nyt. Jeg har været ude ved Jysk Fødevaresalg, hvor de sælger Royal Mermaid. Der er græslager, og så har de Vegos græslager. Og så har de Krudtkongen, også hvad de har slet, og så havde de også batteri fra Skytsag. Som virkelig var røvkedeligt. No offense, men det var sgu lidt kedeligt. Jeg kan bedre lide de lidt større med, det var sådan en cool batteri. Zigzag-lyn hed det. Nå ja, lad os komme i gang. Royal Salute her. Jeg ved godt, det hedder Salute. Salute, det er til at lukke op og skyde, ja, de kalder sådan noget. Jeg tænker på det som et markedstrik. Da Salute ikke direkte er tilladt ifølge den danske lov. Jeg ved ikke lige med det der CE-godkendt mærkning der. Jeg synes, det virker som om det overgår de danske regler. Det er lidt for, men altså, ja, sådan er det. Nå. Der er 16,6 gram i. Det er et skud, som eksploderer med knaldeffekt i smuk guld og hvid glimmer. Jeg har skudt en af dem af. Jeg havde 2. Fik med. Gratis, selvfølgelig. Det skulle egentlig rimelig godt egentlig. Jeg har taget video af det, som I kan få lov til at se her bagefter. Når jeg er færdig med at snakke, selvfølgelig. Først der, ikke nu. Ja, den er sgu rimelig lækker. Jeg blev sgu overrasket, da jeg skød den af. Og så har vi hernede i Sønderborg. Gang 2. Det er ikke Valen Valborg, men det er Sønderborgen. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad man kan sige om det. 439,2 gram i. 299 kroner stykket. Fin batteri. Vi er ude til demoaften ude ved Jysk Fødevaresalg, og VIP-aften hedder det. Ja, det var sgu godt derude. De skød rigtig mange ting af. Vi har 2 tommer luftfulde sortiment her. Der er 3 raketter til 79 kroner. De alle sammen er i en rød chrysanthemumbuket. Og det er sgu en rimelig billigt, for du får 55,5 gram per styk. Altså i hver af de der er nemvægten. Det er sgu en god pris, må jeg sige. Så man må putte de lige så gode, som prisen er. Så har vi her Gråsten. 16 stykker bomber her. Mixede bomber. Smukke bomber, som de kalder dem. Der er 184 gram i til 99 kroner. Ikke så galt igen. Her har vi Rosenborg. Se om jeg lige kan få den uendt. Hvad siger jeg her? Der har vi... Hvorfor kan jeg nu finde det? 370 gram. 299. Ren guldbombe. Så er det så ikke rigtig guld, men farven i guld. Det er formodentlig lavet af... Hvad fanden er nu? Det er lavet af jern, mine blandinger. For at lave guld. Sgu et lækker batteri. Det kan også anbefales 299, så får du sgu et godt batteri. Så har vi her Hammershus. 16 skuds batteri. En lille hæftig fætter. Der er 240 gram i til 79 kroner. Det er fandme billigt, må jeg sige. Jeg er ikke lige til at komme. Ja, der står sgu ikke lige noget, men jeg kan fandme ikke huske, hvad det er. I kan gå ind og se på deres video derinde. Så kan I se, hvad de har der i. 240 gram. I får der ikke billigere. De vil anbefales at købe, hvis I skulle vælge mellem Gråsten og Hammershus. Så jeg siger, I skulle tage Hammershus, I får mere ud af den, end I går ud af Gråsten. Nu skulle jeg den med alligevel. Skulle jeg noget af begge to. Der mener, jeg har haft Sofienholm, også for Royal Gold-serien, men ellers så var det selv, hvad det kan jeg ikke huske. Men den havde de sgu ikke lige fået hjem endnu. Så vi skulle lige 2 gange Gråsten, i stedet for en af hver. Sofienholm og så Gråsten. 50 skud, 30 mm, 885 gram, mener det var. Den stod på, jeg gider ikke lige til at tage nu, og han står ham foran. 845. Tæt på 40 gram fra. 50 skud skrætsalt. Importøren, ham der står bag Webers, han har valgt at lukke ned, desværre. Det er virkelig noget godt for hvis I kan finde noget. Så kan jeg kun anbefale den er 50 skuds, jeg vil sige 50 mm hele tiden, men det lyder som snart som Mafac. Ja, ren guldbatteri, lækkert batteri, det kan anbefales. Hvis I kan have guldbatteri, så køb den der. Så har vi noget styks hernede foran. Jeg har nok også med Silesport over, men det må I sgu lige vente med at se. Ja, 224 gram, ikke så meget. Koster normalt 175 kroner stykket, restsalg, og så får man til 100, når man er mig. 100 mand stykket, selvfølgelig. Ikke for begge to, nu skal vi heller ikke gå for langt ned i pris.
Så har vi en kongefesten hernede. 72 skud. 413. 713. Hold da kæft, 300 gram. Nej. 713,45 gram. Koster 450 kroner normalt. Jeg fik den til 350. Specielt VIP-pris. Kan anbefales at købe også. Især hvis I kan få den til 350 kroner. Så kan anbefales at købe. Det er faktisk et godt batteri til prisen. Og nu får I så endelig lov til at se den. Mercedes-Spor. 49 bomber. 710,5 gram. Mellem 5 og 10 skud skyder den op ad gangen med miner i bunden. I sådan en serie af mellem 5 og 10. Jeg ved sgu lige, hvor jeg gælder på det en 7 gange 7, det er vel 49. Nu kan jeg ikke huske det. Anden du er sgu ikke lige til at regne lige nu, men ja. 49 bomber. Der står der vinkeligt opskud. Når man ser på videoen den, så synes jeg sgu ikke, de er så vinklet, og jeg skulle da bare lige åbne den her, for at se, hvor meget vinkel der er i den. Nu må jeg lige have noget. Giv mig lige sådan en sekund. Så er der også lidt venlig musik på. Okay, du har sagt til at synge, vel, men ja. Ja, okay, den er så helt sort, så indeni, men som det ser ud, så er det sgu ikke, hvad man kan se, de her små runde mærker her på. Ja, man kan se, foran er selvfølgelig også de er sgu meget lige op, så jeg skulle ikke sige, at der er så meget vinkel på, så det der med forkerte anvisninger, det synes jeg, det sker ofte, når man ikke kun for Royal, men også for mange andre. Sådan er det jo. Så er vi med et sortiment her. XL hedder det. XL-sortiment. Den store 4-tomme kugle er ikke med. Jeg har kraftigt heller aldrig betalt for den, det kan jeg godt lide at sige. Jeg aldrig købe en 4-tommer kuglerakett. Jeg fik den med gratis. Jeg har skudt lidt af her i deres sortiment de små Cerberus, eller sådan noget. Stilleren her, den lille af den, med rød top. Fordi der var det røde plastik heroppe, så vi kan se lige følge fingeren her. Følge fingeren. Ja, okay, fuck det. Følge fingeren, ja. Den røde top der var noget, det var ødelagt, så jeg fik den der 4-tommer med gratis. Den koster 100 kroner, så sortimentet står til 5,75. Jeg fik det til en 500 lap, og så fik jeg den med. Nu kan I så ikke se, for det står så småt. 4,8 gram krudt er det i de små her. Så har vi 42,7 her i de store. I den her. Følg fingeren igen. Igen. Det kan vi godt lide. Vi har 72,5 i den store her. Normalt når du ser en 4-tommer, så ser du dem ikke max-loaded på det samme måde her. Men de har formået at... Ja, der er max-load. Det er tæt på. Det er tæt nok på til, at jeg vil kalde den max-load over 70 gram. Så nærmer vi sig de max-load. Ellers så køber vi selvfølgelig bare nogle Skyrockets. Køb dem, hvis I kan få dem. Altså Skyrockets, ikke også? De der 4-tommer. Tag dem med gratis, hvis I kan få dem med gratis. Brug over 1000 kroner hos en smid, over 1000 kroner hos en forvandler. Sørg for, at den privatforhandler, det ikke er en butik som til Hansen Hjem og Fix eller har Nyborg. Måske kraftigt med regne med for rabat. Det er noget af det sidste sted, jeg vil gå hen og håbe på for rabat. Nu fik jeg så noget sidste år fra Tansen af, da jeg var nede og købe noget af deres retssalg. Så fordi jeg skulle køre flere gange, så fik jeg 2 huleraketter med gratis. Brugte jeg 1900 kroner, og så får man 2 huleraketter. Man kan også se, hvor nær de er dernede. Har Nyborg, de kører så med nu her, at du kan få, hvis du køber for 300 kroner, så får du det der startskud med til, der er værdi 50 kroner, så et lille sortiment for en lille. Det er selvfølgelig en smart trick til dem også. God salgstrik også. Så vi ser her, så har vi en Demon Stone, 40 gram krudt, 5 skud, multicolor med flotte sølvhaler. At de smider sølvhaler i, det synes jeg det er fedt, fordi jeg elsker virkelig, når de kommer med sølvhaler der, så bare gå ud i et lækker brag. Lækkert. Styks her, som er fra Northstar til Sailor Mermaid. Det er Rasta. Det er ham, der står for importen. Han er inde og brumme. Han har leget med noget, han ikke lige skulle lege med. Så det er primært Rasta, man finder herfra. Vi har 2 stykker Styks. Ja, de helt små her, 110 gram. De hedder Styks 2 II. Efter romertallene. 110 gram. Og så opskyder den 25 røde, grønne og sølvkometer, der afsluttes af en... Hvad fanden står der? Af en effekt salutbombe. Hold da kæft. Det må der være noget nyt så. Skal vi lige se om de er SIG godkendt eller hvad de er. Jo, de er SIK. Det gamle godkendelse. Det nye det er jo CE. Er de SIG godkendte, så er der ikke salut i, så det kan I sgu bare godt.
tror jeg drømmer længere væk om. Ikke for at vunde noget, men der er sgu ikke salut i. Selvfølgelig, når der er andre folk, der står og kalder noget salut her importør, så skal I ikke regne med det salut, fordi oprindelige salutter, som titansalut og sådan noget, er ikke lovlige ifølge den danske lovgivning. Og det bliver det sgu nok heller aldrig, desværre. Derfor det kunne virkelig være fedt at så se, men de kommer sgu tæt på, de kommer sgu højt op i lydniveau. Men det er ikke rigtige salutter, det vil jeg ikke kalde det. Vi har her en Styx VI, det må være, hvad fanden er det, 7. Skal lige tænke mig om. Jo, VI XT10. Så er det 7, vi er på. Står på den rigtige side af den. Kom på hver side af V'en, så står på. Så er om vi kan få den der. Nemt vægt. 377,5 gram. Ikke så meget sådan meget fucker, må jeg sige. Den er sgu rimelig høj. Den er højere end den der 50 mm der. Som egentlig også er stor en. Tager vi her igen. Tager lige to her. Jeg skal lige høre jeres mening om noget. Hvilken en vi måske selv vælger de her tre her. Gråsten for Royal. 16 skud mixede smukke bomber. Hammershus. 16 skuds batteri, der står ikke mere om den. Eller Styx 2 her. Hvilken af de tre vil I måske selv gøre? I kan skrive noget og skrive det i kommentarerne selvfølgelig. Så vil jeg gerne høre jeres mening om, vil jeg sige, hvilken af de her tre her I vil vælge. Vi har valgt, det ligger på Hammershus som bedste, så ved jeg sgu ikke. Fordi den er lidt svært, fordi vi skulle begge to hovedet, og jeg vil sådan set ikke lige... Jeg håber på, at I kan selv huske netværken, for jeg vil ikke lige gentage dem en gang til, fordi at du kan sådan set ikke helt så meget sætte batteri ud på fra den snelvægt. Så, hvad fanden. 4 tommer, guldbombe, Styx, VI, så det må være 6, 224 gram, 24 skud. Hvad er det? Hvad skulle det her? Det er en 10 gram per skud eller sådan noget. Sådan cirka. Ja, det er sgu ikke helt. Lidt under 10 gram per skud. Ikke så meget. Det ved jeg godt, Styx at de har ikke så mange gram krudt i deres fyrværkeri, men det er sgu det værd. Vi har Styx VI her også. Vi har købt dem her løs alt også. Nu kan jeg ikke huske, om jeg nævnte det på den her video her, men det har jeg nok. Jeg fandt først ud af bagefter, at de her to var ens med den over hjørnet derovre. Ja, jeg følte fingeren igen. Så ja, fuck det. Nu har jeg 2 ekstra. Så kan man altså have lidt sjov med dem, hvis der er. Nej, det må man jo ikke. Lad mig sige noget til nogen. Haha. Men altså, jeg vil virkelig gerne høre jeres kommentarer på mit fyrværkeri. Jeg synes ikke, der har været så mange kommentarer her i år i forhold til sidste år. Og sidste år, der var det sgu nok altså også kun billeder. Så for en befaling, jeg blev nødt til at lave film, så det gjorde jeg fandme. Så hvis I gider at skrive en kommentar om, hvad I synes om det og så videre, så vil jeg sgu være glad for det. Positive og negative kommentarer, jeg er sgu lige glad. Hvis det bliver alt for negativt, så fjerner jeg sgu bare lortet med det samme. Jeg gider ikke høre på de der trollers, og hvad der nu altså er, forskellige ting og sager. Det skal ikke være nedgørende eller noget. Det skal sådan set bare være jeres mening omkring selve fyrværkeriet, og det holder sig inden for fyrværkeriet, ellers ikke gider jeg sgu ikke høre på det. Men I må sgu have en god dag, glædelig jul, godt nytår, og så har vi også lige nogle test her til jer.